Jo, alle sammen, der har man her. I dag så vil jeg gerne komme med en kort videoblog, hvor jeg vil fortælle jer om, hvad jeg for nogle karakterer jeg har fået, og komme med nogle kommentarer til dem på fjerde semester på Aalborg Universitet. Grunden til, at jeg kan lave så mange videoer her over sommerferien, det er fordi, at jeg har haft rigtig meget travlt med familien og sådan noget, og jeg har også haft rigtig meget at tænke over de karakterer, jeg har fået. Og det, til det, der vil jeg lave en lidt mere separat video, hvor jeg kommer med detaljer i, hvor jeg forklarer, hvordan man kan blive en bedre studerende, og hvordan man kan lære forskellige fag bedre, og hvordan man bare lærer generelt på en bedre måde. Der findes der forskellige teorier og stile og læringsstile, og sådan noget, man skal bruge. Så, men i hvert fald, start med karaktererne. I syntaks og semantik, som er en skriftlig eksamen, der fik jeg, hvad nu det hedder, 0,2. Og jeg tror, grund til, at jeg fik 0,2, det er fordi, at jeg havde en del problemer med anden del af eksamen, hvor jeg skulle forklare nogle parametermekanismer og hvordan statiske og dynamiske variabler og funktioner fungerede i forhold til nogle forskellige small step semantikker og big step semantikker i parametermekanismer og konklusioner til dem osv. Så ja, der har jeg haft nogle problemer med at skrive præcis og konkret, hvordan de fungerer. Der er der sådan nogle formler, man skal sætte op nemlig. Så ja, så det er derfor, jeg tror, at den er kommet så meget ned. Det næste fag, det var Principles of Operating Systems on Concurrency, sådan noget med parallelisme og sådan noget, hvordan styresystemer fungerer. Der var det, at det var en mundtlig eksamen, hvor jeg trak filer og filsystemer op, hvor jeg skulle forklare, hvordan en filsystem fungerede i f.eks. Windows og Linux. Og så skulle jeg også forklare, hvordan en USB interagerede med computeren, og hvad for nogle forskellige drivers, som det hedder, blev brugt, og hvordan de kommunikerede med hinanden rigtigt. Til det der fik jeg 7, hvor de kom med den kommentar, at jeg var ved at falde i et sort hul, hvor jeg kom til at snakke omkring noget, som jeg måske bare ikke forstod noget af, og jeg kom til at snakke meget forkert omkring et emne. Men jeg fik alligevel 7, så det var jeg meget glad for. Så det næste fag, det var compiler-teori, hvor at jeg skulle, det var også en mundtlig eksamen, hvor jeg skulle trække noget omkring heap og garbage collection. Og så skulle jeg forklare, hvad for nogle sammenhæng, der var mellem de to der, og hvor jeg skulle forklare nogle forskellige algoritmer, der blev brugt til at sortere en heap, en heap, og hvordan filer blev organiseret på den måde, så man kunne optimere den kompileringstid, der var i forhold til den der filstruktur, man har i sin compiler og sin computer. Til det der var det, at vi havde nogle set slides, som vi skulle kigge ud fra, og så skulle vi forklare ud fra det. Til det der var det, at jeg selv også kunne mærke, at jeg var virkelig dårlig til at forklare dem. Så derfor så fik jeg også kun 0,2 der, hvor de også kom med den kommentar, at jeg kom til at snakke for meget bøvl, og jeg brugte lang tid på at forklare nogle ting, som jeg slet ikke gav nogen mening alligevel i sidste ende. Så ja, det var også et problem. Til sidst, der var det, at vi havde et projekteksamen, og der var det, at det var en gruppeeksamen, hvor at det foregik på den her måde, at vi sad i nogle borde, og hver studerende, de sad ligesom ved siden af hinanden, hvor man så skulle række hånden op, sensoren og vejlederen, de spurgte nogle spørgsmål, hvis man kunne svare på dem selvfølgelig. Det var i hvert fald første runde, og så næste runde, det var, hvor at vi skulle, hvor det var individuelt, hvor at enhver person skulle meget specifikt forklare omkring nogle forskellige ting, hvor at vi, hvor at vi skulle forklare og fortælle, hvordan vi ville løse et problem for eksempel, og hvordan, den her, for eksempel, nu skal jeg lige komme ind et godt eksempel, hvordan kompileringen af den her i vores sprog fungerede. Det vi lavede i vores projekt, det var en oversætter fra vores eget sprog, som var et højniveausprog, som vi prøvede i hvert fald at lave, til et lavniveausprog, som NXC. Og til det der gik det fint nok. Der var rigtig meget teori, vi skulle gå igennem, og det var meget svært, men vi kom igennem det, og jeg fik selv 0,2, og vi får også individuelle karakterer her. Men jeg fik selv 0,2, og det var også, man kunne mærke, at det kom med et kommentar, at igen, jeg kom til at snakke omkring
noget som, eller kom til at snakke for meget omkring, hvad hedder, omkring noget som, ja, som slet ikke vil give nogen mening i sidste ende, og jeg prøvede at forklare kun én ting i for lang tid, hvor jeg bare ligesom enkelt og præcis kunne forklare, hvordan den her mekanisme, eller hvordan, eller andet, hvordan noget fungerede meget mere konkret. Så det var der, hvor at jeg ligesom pillen klappede, og det var så der, og jeg fik kun 0,2. Så det, jeg skal ligesom forbedre mig i, det er at kunne snakke kort og præcis og enkelt og simpelt på noget, som er avanceret. Men ja, man skal i hvert fald snakke konkret omkring det. Og problemet er jo så igen, at vi har nogle forskellige termer, vi bruger til vores teori, som jeg hele tiden skal ligesom skyde ud, så man ligesom kan snakke mere normalt omkring det, i hvert fald for studerende og lærere i hvert fald, og lektorer og sådan noget. Så i hvert fald sådan karakter, det er i hvert fald sådan karakteren er vendt. Jeg har dog stadigvæk dumpet et fag, som var algoritme og datastruktur, og til det der er det, at vi skulle skrive en sådan en skriftlig brev eller noget i den stil der, en tid, en, hvad hedder, jeg kan ikke huske det, en eller anden tidsplan, noget der, hvor man skulle fortælle omkring, hvad for nogle ting, man ville læse op til, og hvad for nogle ting, hvad man gerne ville lære mere omkring, og så bagefter skulle man ligesom skrive under på det. Men i hvert fald, jeg skal til eksamen her til nytår, så nu håber jeg i hvert fald, at det går. Men jeg er i hvert fald glad for, at jeg har bestået alle fagene i på fjerde semester, så det er i hvert fald meget fedt. Jeg mangler kun et år tilbage, eller 2 semestre tilbage, til at jeg får min bachelor. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre efter min bachelor, men jeg håber i hvert fald, at ja, det løser sig på et eller andet tidspunkt. Jeg synes i hvert fald, det er meget sjovt at gå på universitetet, altså det er ikke det. Men problemet er lige nu, at jeg står i en situation, hvor at min karakter, det begynder hele tiden at være sådan lige over, har bestået, så det er sådan, det begynder at knive lidt. Men i hvert fald, jeg prøver i hvert fald at komme med en anden video på, hvordan man kan blive bedre til at lære, og hvordan man kan blive bedre studerende. Jeg har haft nogle problemer, og det er også derfor, jeg ikke har lavet nogle videoer her i sommerferien, fordi at jeg har haft rigtig meget at tænke over. Jeg har prøvet at analysere mig selv og reflektere over de ting, jeg har oplevet, og jeg har også prøvet at ligesom at gå igennem med noget her Gardners teori og de taksonomiske niveauer og læringsstile, hvor jeg så vil forbedre mig selv som studerende, så jeg kan bedre lære og finde ud af, hvordan jeg lærer bedst. Men det er i hvert fald kommet en anden video på. Så, og hvis I gerne vil det, så kan I bare google det. Det er meget nemt at finde noget omkring det. Og hvis I har gået på HTX, eller i de almindelige gymnasier, eller noget i den stil der, jamen så burde I have lært det i hvert fald. Men ellers så vil jeg sige mange tak, fordi I har set med, og jeg skal nok komme med en update på 5. semester, her i en lille hurtig anden video, hvor lige om lidt, som I kan se på i hvert fald. Ellers så vil jeg i hvert fald sige tak, fordi I har set med på den her video, og så ses vi til næste gang. Peace!